finder det gyldne snit geometrisk i GeoGebra. Det første vi gør, det er, at vi laver linjestykket AB. Dernæst så sætter vi midt mellem A og B punktet M. Og vi laver nu en cirkel med en radius, der går over midten ud fra både A og B. Vi tegner nu en ret linje ved cirklernes skæringspunkt til M. Så forlænger vi linjestykket ud over B. Yes, og så laver vi 2 punkter på hver sin side af B med samme afstand til B. Yes, og så laver vi 2 nye cirkler, hvor vi øger radiusen. Og de her 2 nye cirkelkrydser, dem forbinder vi til B i en ret linje. Der, ja. Vi afsætter nu punktet D på den vinkelrette linje ved hjælp af en passer, så BD får samme afstand som BM. Derefter forbinder vi punkterne A og D med en ret linje. Så afsætter vi punktet E på linjestykket AD, så DE får samme størrelse som BD. Og her til sidst afsætter vi punktet C på linjestykket, så at AC og AE får samme størrelse. Og punktet C deler nu linjestykket AB i det gyldne snits forhold.